Men det er lækker. Noget havregrød med ketchup på. Eller smoothie. Jeg synes, jeg er blevet ret god til at lave havregrød. Men det finder vi ud af nu. God Molly. Kom. Mmm, det er Molly, bare spise det. Molly. Molly. Alan. Steve. Nå, det er Steve, du hedder. Okay. Ja, nu skal du spise det. Hvad så? Mmm, du kan godt lide det. Sådan. Mmm, se, hun elsker det. Hun elsker det. Jeg er syg Trump-hår med dreadlocks i. Jeg har set en lille film, så kan jeg lige forser dig. Så. Det er godt, Trump. Det dækker vi lige. Får du knudløsninger? Ja. Skal vi se, den tænder i overmunden? Vi kan ikke kende dig med de tænder i overmunden. Nej, du ser helt mærkeligt. Du ser ret vildt mærkeligt. Ja. Er du færdig, Molt? Det er sgu nogle gange hårdt at være på barsel. Men der er sgu også gode ting ved det. Altså nu sover barnet for eksempel. Så nu kan jeg lige få skrevet lidt stand-up. Jeg skal jo lave stand-up i aften. Så vil jeg lægge mig ud i hængekøjen. Lige lig. Lige ligger jeg nede i solen lidt. Lidt musik. Lidt dansk vand til gammel far. Godmorgen. Har du slået dig altid? Bæ. Det er den her drage rundt. Ja. Skal vi jo blive at vinde med det? Det er vinde med. Se. Der er en lille snackskål til dig. Værsgo. Ej, hvor er det? Det er en snackskål. Hvor er det? Der. Derinde i hånden. Du har en rosin i hånden. Hvad? Gemmer du den til senere? Gemmer du den? Jeg tager lige fingre af min trøje. Det er godt, du lige. Ja, tør lige. Ja, spørg lige resten ud på sofaen. Det er der godt. Det var en god idé at spise over sofaen. Det var rigtig hyggeligt. På papir var det hyggeligt. Men på sofaen er det bare ulækker. Ja. Der er en lille gulerod. Den tror jeg ikke rigtig, du kan tykke ind. Du må gerne prøve. Ej, den er lidt for hård, ja. Rosin. Det var bedre. Og der er bare gulerod. Der er en stærke tænder. Åh, hvad er den? Hvorfor står du og råber og er ved at pille IKEA-billedet ned? Hvorfor står du og siger Ikke bare give mig en fishhook. Og så siger du stille, når kameraet kommer på, bare. Og så opfører du ordentligt, ikke? Ja, det er typisk. Ligesom når du er sammen med andre mennesker. Så opfører du dig rigtig pænt, ikke? Når du så kommer hjem, så bliver du rigtig djævelbarn. Så snart kameraet slukker, så begynder du at stå igen og sige ja. Nej, du begynder at gå ned med benene først. Det var flot. Du ikke bare hæt dig var ned, ikke? Ja. Må du have en rosin? Sko. Selv tak. Velbekomme. Bare tag for dig godt, Anna. Tør du lige ud. Hvad siger du? Nå, det var det, du sagde. Det kunne jeg da bare høre efter første gang. Hygger du? Hej. Vi skal lige spare og hente nogle flere D-drupper til djævleungen. Det skal hun have hver dag. Det er altså lige begyndt på, og derfor er hun tør. Så, nu skal vi have flere. Det er godt trudt. Bare godt i bank. Ej, den skal ikke prøve det vel. En gussi i bank. Ej, den lugter den. Fars bank, den lugter. Fy for satan. Ej, sluk. Vi har lige været i bad. Far er taget til stand-up i Odense. Og jeg er også fødselig. Bare kommet hjem. Taget mit barn. Det er lidt hustigt, jeg er i gang med vasketøj. Mulle har faktisk handlet i dag, han er så dygtig. Vi render lige og snakspiser. Og så tror jeg lige, jeg vil hente mig en kæmpe plade chokolade og spise, mens Mulle er hjemme. Så det er dejligt at være alene. Yeah! Sig hej. Hej. Sådan.
Du kunne lige være der, hva'? Hej, hej, Marlie.